Jeg farver så først så, når man skal lave billedkunst, er det vigtigt at have styr på, hvor man har sine farver. Og når vi arbejder med akvarel, er det vigtigt at have styr på, hvor man har sit vand, fordi det skal blandes med næsten alle farver. Det er det vigtigste. Vi prøver at blande. I det her eksperiment prøver vi at blande oliekridt med akvarel eller vandfarve. Aqua betyder vand. Her der bruger vi en hvid oliefarve. Og så prøver vi at køre. Færdebordene hvide skinner igennem her. Det her blå vandfarve, er det den der? Er mærket. Sådan noget her. Color line henover. For at se, hvordan de to forskellige materialer. Oliekridt og vandfarve, hvordan det blander sig. Og så får vi et spændende udtryk fra Jonas og hans pensler på det hvide papir. Mere skal der ikke til. Punkt. Er det punkt? Og så kan man tage den brede pensel jo, og så bare det der er med vandfarve. Den brede par. Jeg går ind og handler den store. Det er at man kan male med vand. Princippet med vandfarve er, at man kan male med vand. Så nu har Jonas lagt noget farve ud på papiret. Der er en stor pensel. Så kan man male med vand. Store penselstrøg henover, eller prik male. For at sprede farven ud over. Så blander farven sig, men holder sig væk fra de første oliestreg, som han lavede. Og nu vil vi så se, hvordan billedet det tager form. Så ser jeg noe veldig tydelig de her hvide streger hvorpå malingen ikke ligger seg oppå. Vi kan fortsette med ham. Ja. Kan man ligge, prøve at ligge noget hvid? Noget hvid oppå? Mere at den hvide oliepastel ovenpå, og så se hvordan det arter sig. Jeg tar det rett på malingen her nå. Ja, vi prøver. Oi! Ja. Vi har sett hvor mange lag vi tar på, så skinner den videre gjennom. Jamen det er også godt, så billedet ikke blir for mørkt, kan man si. Godt? Ja, men det er godt det da. Men så er vi faktisk... Du ser tydelig strukturen i bildet vår. Så er vi ferdige, ja. Det er vores kunstbillede. Og sådan kan man arbejde eksperimenterende med olie og akvarel.